Hej og velkommen til Logmania. Jeg synes, vi skal tage et kig på at bypasse låsen i dag. Så vi har igen den her. Og det første, jeg vil gøre, det er, at vi lige gør sådan her igen. Fordi det første bypass, jeg vil vise, der skal vi igennem nøglehullet. Og det vi kommer til at kigge på, jeg skal lige have noget at bruge her, det er, at vi skal bruge det, der hedder en bypasskniv. Dem her, dem kan man også meget selv nemt lave, ud af et fladt stykke metal, meget tyndt. Det vi skal ind og gøre, det er, at vi skal ind og lege med den der. Det er lidt svært på den her, fordi den har to. Den har en der og en der til hver side af bøjlen. Det her er en typisk ting, der for det meste bedst virker på en, hvor der kun er en af de her låsepaler. Og det vil jeg også lige gøre på et par låse, som ikke er de her gennemsigtige. Men nu vil jeg bare lige vise, hvad det er, der sker. Det er, at du stikker den her ind med den flade side som regel mod stifterne. Stikker den bare ind. Når du tænker, nu er du ved at være ikke helt inde og røre, men du kan også gå helt ind og ramme bagkanten. Nu kan jeg ikke komme længere. Så trækker du den lidt tilbage, løfter stifterne, og så går du frem. Og så kan man som regel prøve at få fat i den her låsepæl. Jeg skal lige holde ved skruestikken samtidig. Det er lidt besværligt her, men der kan I se, at jeg kan løfte den der. Så nu hvor jeg ved, der er to, så kan jeg forsøge at skubbe den, og så gøre sådan her, sætte spænding på. Nu kan I se, at den er faktisk stadigvæk holdt tilbage. Og så gør vi det samme i den modsatte side. Se om vi kan. Det er ikke sikkert, vi kan. Den er også på vej ud af skruestikken. Nogle gange virker det, men ikke lige her. Jeg har aldrig prøvet det på den her, sådan set. Godt. Det næste, vi skal prøve, der zoomer vi lige lidt ud igen. Det næste, vi vil, det er at bruge padlock shims, altså hængelås shims. Det er sådan her, hvis vi kan få noget fokus på dem. Det her, det er egentlig hængelås shims eller padlock shims, der er lavet til det formål. Hvis du går på nettet, for eksempel YouTube, så ser du tit, at nogen laver dem ud af sodavandsdåser og øldåser. Og selvom du godt kan, så er det også noget tyndere og svagere metal end dem her. Det her er stadigvæk meget tyndt, men de er også lavet til det, og de kan også godt gå i stykker. Men jeg vil ikke anbefale at prøve at gøre det med en dåse i en lås, som der gerne skal virke igen. Godt. Så det vil sige, at vi skal bruge 2 af dem her, fordi vi ved, her er der 2 låsepaler. Hvis der kun er en, så er den altid herovre ved stifterne som regel. Så det er der, vi starter. Og det er nogle gange sværere end det der. Men nu kan vi se, at den åbner ikke. Men så var en ikke nok. Så skal vi bruge en til. Så skal vi have den her over. Så er den der. Åben lås. Og det er faktisk ret simpelt, men det kan også godt være lidt besværligt at gøre. Godt, nu finder jeg lige et par låse her. Hvor er de? Som vi kan lege med her. Jeg har de 4 her, som er det ikke engang helt rigtigt. Jeg har faktisk den her også. Der. For at vise et par forskellige andre også bypass metoder, eller i hvert fald en mere. Her har vi for eksempel en castle. Vi har ikke brug for den der, vi skal sådan set bare bruge bypasskniven. Klik. Og det er det samme vi gør herpå. Og den her. Så har vi de her 2. Lad os se, jeg tror jeg skal bruge mellemstørrelsen her til. Den her, den har kun 1.
Og så den sidste ting, det her det var jo bare det, vi lige har gennemgået, men det her er en sidste ting. Det her, det vil jeg sige, det er, jeg har aldrig oplevet, at det her har virket på særlig dyre lås. Det har som regel været meget, meget billig lås, ligesom den her, samt en håndfuld masterlås, selvom at de har været lidt dyrere. Det som vi gør, og du kan gøre det her med en hammer, det vil jeg normalt gøre, men nu har jeg ikke lige en hammer ved hånden. Så det jeg gør, det er, at jeg tager en anden lås. Og slår den åben. Og her kan I se, den vil ikke åbne ellers, men den vil der. Det der sker der, det er den kinetiske energi, du slår ind med her. Den går simpelthen ind og skubber låsepælen, der sidder herinde, som vi også har kigget på her i. Den bliver simpelthen slået ind, og så åbner låsen, fordi der jo er en fjeder her, der skubber bøjlen op. Vi kan også lige vise med dem her. Den vil heller ikke åbne, men det vil den altså godt, når vi gør det her. Det er meget simple måder at åbne de her billige låse på, og det er igen det her virker stort set kun på billige låse. Det er ikke noget, du skal frygte for eksempel med en Roku. Det er ikke noget, du som regel kan gøre derpå. Jeg har i hvert fald ikke oplevet det endnu, at jeg har fundet en Roku, hvor det her kan lade sig gøre nogle af de her ting. Men billige låse som dem her, og små låse, der kan du altså tit det her. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Tak for at se med, og have en god dag.